Godmorgen. Godmorgen. Hvad så? Det solen skinner i dag. Ja, nemlig. Nå, jamen, det er godt. Du, eller? Ja, det er optaget af videoen. Du er med. Nå. Så skal jeg jo flytte mig. Nej, ikke mere. Det gør det bare, hvad passer til dig. Det er godt. Må jeg løbe forbi hurtigt? Ja, det er fint nok. Det er ikke nogen problem. Du skal ikke have meget med, når vi er vinduet. Hold nu op. Hej, Christina. Ja, hej. Hej, Christina. Jeg flytter. Hej.